har jeg altså mig vedkommende. Her vil jeg gerne anmelde det nye gyserspil Outlast 2. Jeg havde aldrig haft muligheden for at spille det første spil, sagde han. Men udviklerne var så smarte at udgive den fysiske udgave, hvor man får det første spil med i købet, når man køber toeren. Jeg startede med at spille det første spil, før jeg overhovedet kom i gang med nummer 2. Og jeg kan sige så meget, at jeg kunne rigtig godt lide det første spil. Men hvad jeg synes om nummer 2, det kan jeg se lige her. Historien i spillet er udmærket. Du spiller som Blake Lanterman, som er journalist og kameramand. Han arbejder sammen med sin kone, Lynn. Den helikopter, som de er på, nødlander, og din kone er nu forsvundet, og det er nu op til dig at finde hende og finde ud af, hvad der egentlig er sket. Gameplay er det samme, som du kender det fra det første spil, med nogle små tilføjelser. I løbet af spillet vil du selvfølgelig finde papir rundt omkring de forskellige steder, som der fortæller dig mere omkring historien. Udover det, så er der også tilføjet sådan, at du kan optage små videobidder, som der så vil komme ganske lidt historie ud af. Udover det, så er der tilføjet en lille måler på dit kamera, så du kan høre, hvis der er en fjende tæt på dig. Det er en god ting at vide, så du kan nå at gemme dig. Dog er det træls at spillet foregår udenfor og ikke inde for et kæmpe hus, som i det første spil. Og en fjender, de står som regel bare og venter på, at du kommer, og så dræber de dig. Nogle steder er det stort set umuligt for dig at gemme dig. Det gør det mere irriterende frem for hyggeligt. Og så er der nogle kæmpe store områder i spillet, da jeg tit spørger mig selv, hvor skal jeg gå hen? Og jeg synes også, at de områder tit var meget forvirrende. Jeg synes også, at de papirer, man finder rundt omkring i spillet, ikke giver nogen mening med historien. Jeg synes, det var langt mere interessant at læse de papirer fra det første spil. Og jeg har set en anden anmeldelse af spillet, hvor han fortæller, at der kun er et stykke papir, der kan sammenligne dette spil med det første spil. Dog er der nogle ting, jeg personligt elsker ved dette spil. Der er nogle områder i spillet, som der foregår på en skole. Og det bringer det tilbage fra det første spil, jeg virkelig kunne lide. Nemlig, at du var indelukket, og jeg elsker virkelig den følelse. Det var meget mere uhyggeligt at være de steder, da man aldrig helt vidste, hvad der skete. Der er også forskellige steder at spille, hvor du skal lave forskellige gåder, og jeg synes, det var udmærket. Grafikken og lyden er også med til at give en rigtig god stemning. Jeg synes, at det var virkelig flot at se på de forskellige karakterer. Det var virkelig flot designet, og synes, det giver en god stemning. Jeg synes klart, at det første spil var meget bedre. Jeg synes, det var mere uhyggeligt. Jeg fik flere chok, da jeg spillede det første spil. Og jeg synes, at det nye spil det er mere kedeligt og har en mere uinteressant historie. Og gameplayet er der ikke lavet så meget om på i forhold til det sidste spil. Så med det sagt, så vil jeg gerne give det spil 7 ud af 10. Det er et spil, jeg klart kan anbefale folk at prøve. Så med det sagt, så vil jeg gerne sige tak for denne gang. Og vi ses igen til en ny anmeldelse. Hej hej.